Så blev det søndag, og det er et par dage siden Daniel og jeg, vi landede hjemme fra vores Polen-Tyskland-tur. Og som I kan se, så tror jeg måske, det er ved at være vasketid. Den del ned med godt nok beskidt. Det er fedt. Det betyder jo, at den er blevet brugt, tænker jeg. Men må ikke det kræver lidt mere, en lille smule mere, end det plejer at få hende her ren igen. Så jeg må vist hellere pakke gradet frem og komme i gang. Nå, så blev den der renere, end den var, da jeg kom hjem. Hvis jeg selv skal sige det, så tror jeg umiddelbart, det ser fint nok ud. Nu kan man da se fælger og sådan noget af sorte. Men nu skal jeg lige prøve at sætte plastik der. Det er de tasker, jeg kører med. Det får simpelthen så mange tæsk. Jeg tror, jeg skal finde nogle kufferter i stedet for. Min lynlås skal jeg også op på turen og sådan noget. Det kan slet ikke tåle alt det støv. Så jeg skal finde en anden løsning. Og dem synes jeg snart, jeg har prøvet mange af. Men jeg må vel bare gribe til lommen og så købe noget af det andet. Men nu er den da fin og ren. Den har lige fået en lille hurtig coating. Bare sådan en sprøjt på tør af coating. Så det er ikke så tosset. Så tror jeg lige næste step, det bliver at lave et lille service på den. Jeg tror godt, hun kunne trænge til lidt ny olie. Nu er det en 6.000 km siden, jeg skiftede olie på den. Og jeg ved godt, den kører 10. Men jeg har det nu bedst på det halve. Så jeg plejer at lave det 5.000, og så et nyt filter og lidt ny olie. Og så tror jeg, at det er ved at være tiden, jeg skal have skiftet bremsevæske og kølervæske. Og måske lige have skilt noget affjedring ad og smurt nogle af de her linkagebolde. Nu får vi besøg. Hvad siger du, My? Er du tilfreds? Hva? Det var godt. Men nej, så nu er den klar til nye eventyr.